Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har syet en fin kjole her med en elastisk afslutning i ærmet. Og jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver sådan en fin elastisk kant på en nem måde. Her har jeg mit ærme, som passer til sådan en lille pigekjole. Og det jeg har forberedt, det er, at jeg har lige bukket kanten rundt. Det har jeg gjort med en sømfolder. Og hvis du vil se, hvordan man bruger en sømfolder, så har vi en video på vores YouTube, Stof & Sy, med at bruge sømfolder til din symaskine. Jeg starter med at markere, hvor min elastik skal være. Og den skal være ca. 5 cm fra den nederste afsluttede kant. Så jeg lægger min strygelineal på her. Og så kan jeg markere igennem linealen, hvor jeg skal sy min elastik på. Så har vi markeringslinjen på, hvor elastikken skal syes på. Og jeg har også lige brug for at vide en halvvejs position. Så jeg har noget at holde min elastik til, så jeg folder den lige her ret mod ret. Og så markerer jeg her. Der får den simpelthen lige et ekstra lille kryds, så jeg ved, at det her det er halvvejen. Det jeg markerer med her, det er min friktion strygetus, så alle markeringerne forsvinder, når de får varme. Og så har jeg så min elastik, og det er sådan en klassisk bukseelastik mellem 6 og 8 mm med et fint blødt stræk. Den skal jeg også lige have lavet markeringer på, fordi jeg forventer, at min håndled til sådan en lille pigestørrelse skal være ca. 18 cm i elastikken. Så jeg markerer på min elastik, og jeg gør det altså lige sådan ca. 5 cm inde. Og så skal jeg så have de 18 cm, men jeg skal have mit midtvejspunkt. Så jeg måler lige ind her med 9. Og 9 igen. Sådan der. Så har jeg simpelthen størrelsen. Og i og med, når man altid skal lave to ærmer, jamen, så er vi sikre på, at vi får den samme mængde ryng på begge ærmer, når vi laver det andet med en til med 18 cm. Så har jeg sat mig her ved symaskinen. Jeg har en 80'er nål i og en almindelig god polyestersytråd. Og så skal jeg indstille symaskinen, og jeg skal vælge sømmen, der hedder Tristing Zigzag. Den finder jeg herinde. Det er altså en zigzag med tre små skridt ud til hver spids. Den er på samtlige symaskiner. Jeg vil gerne have lidt mere stinglængde på, så jeg er sikker på, at jeg kommer godt fremad. Og de 6 mm, de skal svare sådan nogenlunde til bredden af elastikken. Den her lige, jeg tror, den er 7 mm. Så cirka bredden af elastikken indtaster i zigzagbredden til. Og så er jeg klar til at starte, og jeg har min markering på elastikken, og den skal jeg jo så ligge helt ude ved kanten af stoffet. Og grunden til, at jeg har denne her snip, det er, fordi nu starter jeg lige op, så tråd og nål har fat i stof og elastik, og så skal jeg have fat i elastikken her om bagved, og nu har jeg jo et godt stykke at tage fat i. Det havde jeg ikke haft, hvis jeg havde startet elastikken op helt inden for kanten. Så har jeg min midtvejsmarkering, og den skal jeg trække ud til min midtvejsmarkering på ærmet. Så jeg har altså et godt tag i elastikken bag ved trykfoden og foran trykfoden, og jeg har fint min streg at styre efter, så der bliver ingen slinger i valsen her. Og så zigzagger jeg hen over elastikken. Hvis man har brug for et pusterum, så er det faktisk en god idé at bruge nålen nede knappen, så man får maskinen til at stoppe med nålen nede, så får man ikke brudt sin søm. Og jeg fokuserer igen på min midtvejsmarkering. Stopper jeg, og maskinen stopper med nålen nede. Og så har jeg min slutmarkering, som jeg skal have til at passe med det yderste af ærmet.
Og ved at jeg har min hånd bag ved trykfoden, har jeg en fin flow. Jeg modarbejder ikke symaskinens transport. Sådan her og helt ud til kanten. Og så har jeg zigzagget elastikken fint på her. Og rynkerne de fordeler sig. Men jeg kunne nu godt tænke mig at få lidt mere ud af den her elastiske rynk. Så den skal lige en tur forbi dampstrygejernet. Så lægger jeg mit ærme her på mit strygestykke med elastikken op efter. Og så har jeg muligheden for at dampe. Jeg sætter altså ikke strygejernet helt ned på, og jeg håber I kan se hvad der sker. At elastikken arbejder og trækker endnu mere sammen. Og den får en tur hele vejen her henover. Og man kan også give den en tur for retsiden. Og på den måde får jeg super fine rynker pænt fordelt ind imellem zigzag springene her. Og en blød elastisk afslutning. Så er der bare tilbage nu at sy ærmet sammen hen over elastikken med en almindelig ærmesøm her. Og så har man lavet en super fin manchet. I kan se her, hvor matchende tråd gør simpelthen, at man næsten ikke fornemmer, at der er en sammensyning her, hvor elastikken er rynket på. Så gode fif til at få flotte elastiske kanter.